Godmorgen alle sammen. Godmorgen alle sammen og velkommen til den her video. Jeg bliver lige angrebet. Men i dag, der tænker jeg bare at vlogge. Det er fredag. Jeg har været tidligt. 7:30 eller sådan noget. Og det er lidt tidligt, fordi jeg plejer at stoppe. Jeg plejer at stoppe kl. 8, så det er ikke engang en sindssyg forskel. Det er fredag, og det der skal ske i dag, det er, at jeg har en eksamen, som er... Det har lidt været sjovt fag, det her. Det har bare været et 3 ugers forløb, 5 SSS point, så det er ikke det helt vilde, men vi har skulle lave en rapport, aflevering, ting. Det hedder grafisk produktion faget. Det lyder sjovere, end det er, må jeg indrømme. Det har virkelig ikke sagt mig noget som helst, så nok det fag, der har sagt mig allermindst. Det er virkelig, virkelig kedeligt. Papir, karton, pap, farver, trykmetoder, trykkvalitet. Farvestyring. Virkelig, virkelig ikke noget, der siger mig noget, men sådan det. Sådan er der selvfølgelig også noget. Den afleverede vi i går aftes, og så i dag, der har vi en multiple choice test, som er en del af eksamen. Så den skal jeg lave her senere. Og så skulle jeg egentlig have været til et event i dag, som jeg faktisk havde glædet mig til. Det med Lyko og Balmain, tror jeg, man siger det. Den her test, den går sådan ind i eventet starter, og det er Nordhavn, og før jeg kommer derhen og sådan noget, så er eventet nærmest slut. Så jeg er desværre nødt til at melde afbud, hvilket er lidt nederen, fordi jeg gad faktisk godt at have været med til eventet. Men i aften, der holder min veninde Julie fødselsdag, hvilket jeg også tænker at tage lidt med til måske. Vi må lige se, ellers så vlogger jeg måske nogle flere dage den her weekend. Hvad skal ske? Vi ser i hvert fald på partybus og sådan noget, så det bliver mega sjovt. Jeg skal bare lige vågen, og så er jeg så sovet forkert nat, så jeg har så ondt i nakken. Jeg skal have lidt at spise nu, og så skal jeg lige sidde og læse en lille smule op, og så er det ved at være tid til eksamen. Det er bare overstås, men jeg er faktisk virkelig, virkelig nervøs, fordi når et fag eller et emne ikke siger mig noget, så har det rigtig, rigtig svært ved at sidde fast. Så jeg føler ikke, jeg har selvfølgelig lært noget, men jeg føler virkelig ikke, at jeg har lært nok i det her fag, fordi at det bare ærligt talt ikke siger mig en fløjtende. Men sådan er det engang imellem. Nu vil jeg lave noget. Jeg har noget kalkun, bacon og en masse æg, så det er det, jeg tænker. Jeg skal æg og bacon. Det er jo lækkert. Skal du op og sige hej? Skal du op og sige hej? Han er vokset så meget, synes jeg. Han er stadig en lille valg. Det går ikke lige at bide i ting, men han er blevet så stor og så tung i forhold til, da vi fik ham. Jeg tænker lige at vise jer. I julegave, der fik jeg et sofabord, jeg havde ønsket mig vildt meget af Peter. Fra Pure Home. Jeg kan ikke huske, det var i hvert fald der, der var købt. Jeg kan ikke huske mærket, om det var deres mærke. Så fik vi det sat op, og det var bare mini i virkeligheden i forhold til, hvad det kostede. Så nu har vi fundet en ny, eller jeg har fundet en ny fra H&M Home. Jeg synes, det er sindssygt smukke. De ser sådan her ud. Der er bare lige de sat klistermærke på hjørnen, så det skal jeg lige have fjernet på en eller anden måde, fordi der er stadig klister. Men de her to på H&M Home, jeg synes, de er virkelig smukke. Jeg køber dem sådan hver for sig. Beautiful. Hej skat. Skal vi virkelig også lige have mig en kop kaffe? Shit, jeg er træt. Jeg er til water tank. Skal vi lave en lille flat white? Oh my god, det er smukt. Jeg skal lige tage et hurtigt billede. Wow, Katrine! Okay, nu skal jeg nok lige vise jer, hvad jeg snakker om. Se en gang. Og I skal tænke på, at det var flottere lige før, fordi nu er jeg lige gået rundt og taget billeder af det. Hallo? Det er lidt op at køre over. Barista. Så er der morgenmad. Jeg tror, jeg fik lavet ikke nok, men jeg er faktisk også virkelig sulten. Så nu vil jeg drikke min kaffe, og så spise morgenmad, og så har jeg lige lavet et lille glas rabarbersaft til vand. Og så vil jeg se lidt YouTube. Og så er det tid til at læse op til eksamen, fordi jeg har ikke styr på en skid. Okay, jeg har lige fået noget tøj på, og min eksamen starter om 3 minutter, men jeg vil sindssygt gerne lige have en iskaffe dertil. Så nu laver vi lige verdens hurtigste iskaffe. Det var bare lige for at give en update. Jeg laver iskaffe, og så laver jeg eksamen, og så vender jeg tilbage 2,5 minutter til at lave en iskaffe. Jeg er færdig med eksamen, og det er så dejligt. Jeg føler sådan helt, at jeg ikke kunne trække vejret imens, fordi det var 50 spørgsmål på 50 minutter. Så det var stress, og så fordi jeg ikke har styr på en skid, så skulle jeg... Find alle noter frem og pdf og sådan noget, så jeg sidder og åbner pdf. Altså hvis I ser min computer lige nu, der er så mange. Åbne filer. Jeg tænker, jeg prøver noget sjovt. Jeg vil lige veje Bølle, fordi at for halvanden uge siden vejede han 2,4 kilo, og jeg synes, jeg kan se på ham, at han er blevet større. Så jeg prøver lige veje ham. Det er lidt funny. Så tager bare en køkken med, og så tager jeg den største sådan, bageskål, jeg har. Put den lille Bølle op i. Er du klar? Store dreng. Kan næsten ikke være her i. Kan du sidde stille? Sådan der. 2,76 cirka. Du vokser dig ud af, lille skat, var. Han spiser godt nok også. Så har han taget, okay, han har taget hvad? 300 gram på halvanden uge. Dygtig. Og så ringede Peter lige, at han har fået lov til at arbejde hjemmefra i dag, fordi der var åbenbart ikke nogen på kontoret. Så han kommer hjem, og så skal han arbejde, så tænker lige at gå en tur med Bølle. Vi gik nemlig sådan vores første tur her den anden dag. Og så kom jeg i tanke om, at jeg tror altså over i parken, der er sådan en lille indhegning.
hvor man kan slippe sin hund løs og løbe rundt. Og det føler jeg, han har brug for. Jeg tør bare ikke rigtig ned i gården nu, fordi der kommer så mange mennesker og hunden forbi. Ja, man får de bedste krammer af ham her. Nu er det weekend, og den her eksamen er ude af verden, og jeg har seriøst været... Så den sidste uge har jeg været så i så dårligt humør. Jeg har været træt, og jeg har ikke haft overskud til noget, og jeg har grædt så meget. Og sådan, jeg ved ikke hvorfor-agtigt. Det er virkelig, virkelig underligt. Men jeg tror bare, det har været sådan eksamen, og virkelig, virkelig hårdt at have en valp. Det er det. Og sådan, jeg vidste godt, det ville være hårdt, men det er lidt kommet bag på mig, tror jeg, hvor hårdt det egentlig er. Han er ikke altid så nem, som han er lige nu. Der har bare været mange ting, men nu er det weekend, og det er så skønt. Og så kan vi lige slappe af en fjerde semester, og næste fag starter på mandag. Sådan er det den her uddannelse. Ingen ferie mellem eksamenerne. Jeg har lige fået taget det cuteste billede, jeg har lagt ind på Insta, så hvis I ikke følger mig på Insta allerede, gå ind og følg mig, så kan I se mere til min hverdag. Jeg poster hver eneste dag, og også rigtig meget af ham her, hvis I synes, han er sød. Vi er kommet ud at gå, men det er som om, han bliver ved med at gå den forkerte vej, så det tager lige lidt tid at komme om i parken. Bille? Han vil den anden vej. Så går vi den anden vej. Vi er kommet over i parken. Endte med at bære ham lidt hår, så han ikke var helt udmattet indvindet hår. Men der er seriøst det skønneste vejr. Altså man bliver så glad af at få lidt hul i ansigtet og gå en tur. Det er så skønt. Og Bølle har allerede lavet nummer 1 og nummer 2. Så der var jackpot. Så det er dejligt. Jeg synes, at tredje gang i dag, han lavede bum. Må jeg ikke sige det? Det er også privat. Men nu går vi her. Det tager lidt tid at gå en tur, men sådan er det. Alt skal jo snuses til. Jeg vil bare lige fortælle, at der er skønt vejr. Det er virkelig, virkelig en skøn fredag. Aflede eksamen. Solskin. Partybus i aften. Så kan man gå med Happy Days og en lille mus. Og Peter er tidligt fri, og vi skal hygge, og det er dejligt. Skønt dejligt. Vi har fundet det sted, hvor de kan løbe frit omkring. Det var så sødt, der var en dame herinde med sin hund, men så gik de. Så Bølle kan løbe helt alene rundt herinde. Åh oh, gud, der er sikkert fuld af lort, det havde jeg tænkt over. Det er virkelig fint, så er der alt det her. Det er bypakken i Øresiden, hvis I bor i nærheden. Virkelig hyggeligt. Bølle! Jeg bruger for, at han får et spunseflip eller sådan noget. Det føler jeg, han har behov for. Han er jo kun gået frit i lejligheden, og den er ikke særlig stor. Strikker sig i. Hej. Hej, skat. Vi er kommet tilbage i gården, og det blev lige lidt for vildt for ham inde i den der hundegård, fordi der kom en anden med sin hund, som der var kæmpestor, men stadig en valp med kæmpe, kæmpestor. Og så prøvede de at lege lidt, og han var virkelig dygtig, ham den anden hund, men det var lidt for vildt. Lidt for vildt til Bølle. Så vi krammede lige lidt, og nu er vi hjemme igen. Så nu er vi gået op til Peter, han er vist kommet hjem. Hallo, det er en ny dag. Jeg har fri dag fra skole, hvilket er skønt og dejligt. Så jeg tænker, det er en oplagt dag at filme. Klokken er faktisk ret mange. Den er 20 minutter i 3. Det troede jeg faktisk. Jeg troede ikke, den var så mange. Jeg har film. Planen var egentlig, at vi skal op besøg af Peters mor og lillebror. Det er bare lidt blevet rykket til søndag. Så jeg tror bare, at mig og Peter måske skal lave noget mad, hygge og hygge med Bølle selvfølgelig. Så det er bare en hjemmedag. Det har lidt været sådan en hjemme. Vlog. Det håber jeg er okay. Det synes jeg selv er meget hyggeligt. Jeg tænker lige, at jeg hurtigt vil fortælle jer noget, fordi den her video er faktisk betalt og sponsoreret af Molly. Jeg har snakket om Molly før. Hvis I ikke kender det, så er det en udvidelse, man kan tilføje til sin computer. Jeg finder lige det hele frem her, så jeg ikke misser noget. Men Molly, det er simpelthen den her tjeneste, som der hjælper med at finde rabatkoder, når du shopper, whatever. Så tilføjer du den her tilføjelse til din browser. Når du så vil tjekke ud, så popper Molly automatisk frem og kommer med nogle rabatkoder, hvis der findes nogle rabatkoder til den her hjemmeside, du shopper på. Jeg har næsten ikke prøvet at vende på en hjemmeside, hvor Molly ikke kommer frem. Det virker på Chrome, og det virker på Safari, og det virker på din iPhone. Men udover at finde rabatkoder, så tjekker den så Trustpilot til en anmeldelse, hvor godt siden er anmeldt, om det er en sikker side, så du sikkert kan handle derinde. Og så videre. I ved alle de ting, som man ellers går ind i en ny browser og søger efter, gør Molly automatisk ind på samme side. Der er simpelthen også kommet nyt til Molly, det er nemlig, at de har integreret Price Runner. Så udover kun at vise prisen for den side og rabatkoder for den side, du er inde på, så viser den altså også 5 alternativer. Det er lidt kedeligt, jeg tænkte mig at bestille hjem. Det er især sådan noget, det er fedt at bruge for rabatkoder til. Sådan kedelige ting, man ikke gider bruge penge på. Molly er perfekt. Også der, det er altid dejligt at spare penge, ikke? Panserglas. Jeg har ikke noget panserglas mobil. Skal have, og panserglas synes jeg er bedst i test. Jeg er blevet ind til panserglas, tilføjet 3 forskellige panserglas til min kurv. Som I kan se, så hopper Molly frem og begynder selv at søge efter rabatkoder. Og nu er den altså færdig, og jeg har sparet 113 kroner, hvilket er sådan næsten et helt panserglas, jeg har sparet. Det er altså bare sådan, Molly virker. Det er så simpelt. Det er bare lige for at vise jer, hvad den kan. Og som sagt, så viser den altså også det her med Trustpilot, og I kan se, at panserglas har fået sindssygt gode anmeldelser, så man kan trygt handle herinde. I kan trykke på linket nede i beskrivelsen, og så kan I selv gå ind og tilføje Molly til jeres browser. Hvis I er en, der online shopper meget, så giver det i hvert fald kun mening at have tilføjet Molly. Ellers vil jeg bare go on with my day.
føler ikke, at der sådan kommer til at ske noget. Jeg ved ikke engang, om der kommer til at ske noget, når Peter kommer hjem. Men jeg har bare en total chill dag, og det er noget, jeg virkelig prøver at sådan huske. Og så finde de her dage, fordi at det er noget, jeg ved, at I godt kan lide at se. Så jeg tænker bare at tage lidt, som det kommer. Nu vil jeg i hvert fald sætte mig ned, og så vil jeg få redigeret en video, fordi det har jeg skulle så længe. Og så skal jeg også have læst, fordi at jeg er gået i gang med et nyt fag i skolen, der hedder digital marketing. Og jeg kan mærke, at jeg bare sådan er motiveret til virkelig at lære og følge med i det her fag, for jeg synes, det er så spændende. Vi skal have influencer marketing, social strategi og alt sådan noget, der sådan er lige mig. Så jeg vil sætte mig ned, og så skal jeg læse 3 kapitler og redigere en video og nys lidt med ham her. Det skal man huske. Change of plans. Jeg venter lige lidt med at redigere og sådan noget, fordi at der er jo lys i så kort tid, og jeg er sådan sent op, og der er noget, jeg har ville længe. Og det er at fikse altanen bare lidt. Jeg ved godt, det ikke er forår endnu, og det står faktisk, at det stinger i dag. Men jeg er træt af at kigge på vores altan. For det første, de her puder skal gøres rent, men det venter jeg lige med til, at det sådan er ægte godt vejr. Min oliventræer har jeg aldrig fået ned i kælderen, selvom jeg skulle, inden det blev frostvejr, men de står stadig her. Min altankasser er rådne, bortset fra den her rosmarin, den er stadig smuk. Men resten er rådne, fordi det er stueplanter og sommerplanter. Og det samme herover, jeg har siddet julelys i, og jeg har siddet juletræer her. Og rosé der væk drikker, alt sådan noget. Så jeg har brug for, at der lige bliver cleanet lidt. I hvert fald bare, at de her bliver tømt, og der kommer juletræer væk herfra og oliventræer frem. Det vil jeg lige gøre nu, lige hurtigt. Jeg føler, at det er en af de ting, man går i gang med, og så fortryder man, når man er gået i gang. At så var det lige lidt mere uoverskueligt, end man havde regnet med. Men altså. Jeg er faktisk ikke sikker på, hvordan jeg er. Sådan der. Så er det klar til at komme nyt pænt i til foråret. Fordi det her, det var seriøst ulækkert at kigge på. Okay. Endnu en. Åh nej, jeg har hullet på fusen. Åh nej. Det her, det er ikke noget for mig. Fuck, det er tungt det her. Det er sådan både ikke noget for mig, men på den anden side kan jeg også lidt godt lide det. Fuck, det er tungt. Vi har dem her oppe i. Mine smukke oliventræ. Så skal alt det her barkflis ovenpå, så at den her grimme orange kant bliver dækket. Ej, nu kommer solen. Hejligt. Jeg giver lige en pause, og så prøver jeg lige at fikse lidt mere herude, fordi I skal lige være ude i regnvejret. Jeg har fået gjort sådan det værste arbejde. Jeg har fået sat oliventræerne tilbage i planterne, fordi de har alligevel overlevet hele vinteren. Og så har jeg fået taget dem derud, men og fået fjernet alt det der jord og sådan noget. Men Peter skal bare lige hjælpe mig med at løfte hele ned til skrald, fordi det kan jeg ikke selv. Så jeg har fået tømt altankasserne, så de er klar til foråret. De bliver forhåbentlig lige skyllet i dag. Og så skal de her høner selvfølgelig også vaskes, når det bliver godt vejr igen. Men jeg har fået møblerne vendt om, som de var lige der fik dem ind. Jeg tror, det var sådan her, de stod. Det mener jeg. Så plejede jeg at sidde der og kigge ud. Og så har jeg stillet lanternerne herovre, det synes jeg er ret hyggeligt. Men jeg gad godt at have et bord eller et eller andet til sommer. Og så er der bare lige sådan lidt mere tom. Så har jeg stillet min altan mamma derom, og så står vi en parasol. Og nu er jeg så klar til forår og sommer herude, når alt det der lort er kommet væk. Og så fik jeg også en grill, en altangrill i julegave, som jeg glæder mig så meget til at få op og bare hygge herude. Altså det bliver de hyggeligste sommeraftener med grill og sommer og sol, og jeg glæder mig så meget. Man kan slet ikke forestille sig lige nu, det her var. Nu vil jeg gå ind til Bølle, han sidder og piver efter mig. Jeg synes i hvert fald, det er blevet godt. Det har givet sådan lidt mere plads på en måde, selvom jeg ikke engang har fjernet noget nu. Bare det er det at vende denne her. Hej alle sammen, det er faktisk blevet dagen efter, og jeg fik ikke lige vlogget med i går, men jeg tænker, at det bliver en af de vlogs, hvor jeg lige vlogger nogle dage. Jeg har altså fået en pakke hjem fra Luksusund, og den her video er ikke betalt og sponsoreret. Jeg tænkte bare lige, at det er sjovt for nogen af jer at se, hvad jeg har bestilt hjem. Jeg skal stadig se reklame, fordi at jeg har fået de her ting fra Luksusund, og jeg har også en rabatkode, så jeg tænkte, jeg kunne lige så godt dele den, hvis nu I skulle have en hund og står og mangler et eller andet, eller skal have en hund, eller kender en hund, der har fødselsdag eller whatever. I hvert fald med koden Katrine Fisker kan man spare 10%, men som sagt, jeg kan godt høre, den lyder meget betalt. Video. Det er den ikke. Okay, det første, det nok jeg er allermest excited over, og det er en ny hundetaske. Jeg har bestilt denne her hjem, som er sort. De har virkelig mange hundetasker, derinde. Men jeg har bestilt denne her hjem, der er sort, fordi at den ting, jeg gik med sådan det meste. Og så har jeg bestilt den hjem i lille, fordi at Bølles race bliver mellem 7 og 10 kilo, så ved et tidspunkt, så bliver han for tung til sådan at have med rundt. Jeg havde allerede en beige, jeg viste i den der første, men den er alt for stor, så den bliver han sådan væk i. Den her for det der Cloud 7-mærke, de har sindssygt mange flotte ting. Så har jeg lige bestilt nogle nye godbidder hjem, fordi at jeg synes, de her er så sindssygt lækre. Synes jeg så god ud, fordi hans tænder klør helt vildt lige nu. Så jeg vil sælge den her hjem, så kan han ligesom få tænderne herind, og jeg kan forestille mig, at det er virkelig rart. Shit, det er stort det her. Nå, det er åbenbart så så smål. Det er sådan et stykke kaffetræ, som der er lavet til hunden til at tygge i, fordi det er godt for deres tænder. Så har jeg bestilt en potetrimmer hjem, fordi at, det her faktisk bare ting, jeg skulle have, fordi at der vokser ret meget hår ud ved deres poter, hvilket gør, at de kan stå ordentligt fast, og til den her skulle vist være mega easy til bare lige at sige.
Jeg har set en ny sele hjem, fordi den sele, vi har lige nu, fungerer egentlig rigtig godt, men det er en kattesele. Og han er virkelig lidt for stor til den. Den begynder at sidde lidt strammere i hvert fald. Den her hjem er så også ekstra, ekstra small. For jeg tror stadig, eller han er stadig en mini mue, og jeg føler bare, at den giver sådan lidt mere support. En lille hundesaks, fordi at hans hår ved øjnene vokser sindssygt hurtigt, og det vokser ind foran øjnene, så han ikke kan se noget. Så var der også en af jer, der skrev, at man kan få øjenbetændelse, hvis det vokser. Ja, hvis han er hård foran øjnene. Nogle vådservietter også. Det er sådan aktiveringsaktivitetslegetøj, og den har hjul på, og så putter man snacks herind, og så popper der sådan en snack op ad gangen-agtigt. Jeg synes, det var virkelig, virkelig sjovt. Så har jeg bare lige bestilt to af sådan nogle tykke stinger med hjem. Og til sidst nogle godbidder til valpe med banan og græskar. Det var alt det, jeg bestilte hjem. Det er rimelig meget, men det var bare lidt lille hårdt. Jeg tror ikke, jeg vil filme så meget med i aften. Jeg er alene hjemme. Har en total hyggeaften med. Eller selvfølgelig aldrig alene hjemme. Jeg har min lille bølle. Men godnat for nu.